Hej og velkommen til denne lille info-video øhm, Nu har jeg jo lagt mærke til, at det, jeg har lagt rigtig, rigtig mange blocks videoer op Og jeg, jeg håber jo selvfølgelig på, at det ikke gør noget øh, I har ikke skrevet noget negativt eller noget, og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig glad for Og jeg håber også på, at I igen vil se det Fordi lige pt. så er det det, som jeg har fundet ud af det, er rigtig, rigtig sjovt På grund af, det er ligesom Tim Forces og GTA og sådan noget, hvor der er million, eller der er tusindvis af forskellige måder, at man kan spille spillet på, og jeg har fundet rigtig, rigtig mange sjove ting, så jeg tænkte på, at jamen nu fortsætter jeg lige med Roblox, indtil jeg finder på nogle andre spil, spil. Og det er også fordi, det jeg venter på, øhm, Shadow of War, den kommer ud, og det gør den lige her om to ugers tid, og så laver jeg en hel masse gameplay også på det. Og det er fordi, jeg er gået død i de spil, som jeg har spillet, øh, min gysespil og sådan noget, og jeg, det, det, er virkelig, virkelig ærgerligt. Jeg skal nok gå i gang med det, når jeg får tiden igen, fordi jeg har jo også min arbejde. Jeg kommer hjem klokken 3, klokken 4 om eftermiddagen, og så når jeg kommer hjem, så gider jeg næsten ikke sidde og spille øh, gysespil og sådan og Så vil jeg bare lige slappe lidt af, og så sidde og... Uh, øh, også fordi vi har 10.000 ting, som vi gør på min arbejde. Derfor er det Roblox, jeg spiller lige her på det sidste. Så jeg, jeg håber ikke, det gør noget. Jeg synes selv, at det er dem, som jeg har lavet. Øhm, Pokémon, den er måske meget, meget lang, og det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig ked af. Jeg skal nok gøre det en lille smule kortere næste gang. Øhm, men ellers er der de der naturkatastrofer, sådan noget, hvor jeg vil redigere dem ned til, hvor jeg har spillet i 15-20 minutter, og så redigere dem ned til de sjoveste moment, kan man sige. Og det håber jeg på, at I selvfølgelig vil nyde. Og øhm, jamen. Alt i alt, så øh, kommer der ikke ret meget op på min youtube kanal Det er Roblox-videoer, som der kommer til at være der. Ellers må I meget gerne skrive ned i kommentarfeltet med, hvad jeg ellers skal spille. I må gerne komme op med forslag, idéer og sådan noget. Hvis I har noget af det, så vil jeg mægtig gerne øh, kigge på det og se, om det er noget, som jeg gider at spille, fordi der er sådan nogle spil, som jeg gider at spille. counter Strike og. Øh, Fortress tror jeg nok det hedder Hvor det er øh, Man går rundt og skyder hinanden I en kæmpe kæmpe område Det er noget som jeg har tænkt på længe på At jeg vil gerne prøve Men jeg skulle lige finde de rigtige mennesker at spille sammen med øh, Eller jeg skulle spille kun for mig selv derinde. Men det finder jeg ud af Og øh, jeg håber på at det er okay I må meget gerne skrive noget under som sagt Så I må have en prækfuld prækfuld dag og jeg håber ikke, det gør noget med det Roblox, som jeg har sagt rigtig mange gange, men det nærer mig en lille smule, at det kun er det, som jeg har spillet her på det sidste. Men altså, jeg har jo ikke alverdens tid, og i weekenderne og sådan jeg er jeg sammen med familien og sådan noget. Så I må have en praktfuld praktfuld prak dag, bare for at slutte videoen af. Så husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi ses næste gang. Farvel.